Vi vil i denne her video prøve at vise, at arealer kan bestemmes ud fra de bestemte integraler. Vi har tidligere arbejdet med at bestemme det ubestemte integral, altså bestemme en stamfunktion, som bare er en funktion af en ligning. Men nu skal vi til at sætte nogle grænser på og se det som arealer mellem graf og x-aksen. Vi skal i første omgang bare tage nogle ting for givet, som vi viser i en senere video. Men hvis vi her har en graf, som viser, at der efter antal sekunder, der falder en genstand, vi slipper i det frie rum, med x antal meter per sekund, jamen så kan vi jo bare slå ned, og så kan vi jo prøve at kigge på, at efter 4 sekunder, der falder den med, når vi regner lidt mere nøjagtigt ud, 39,28 meter per sekund. Og så videre kan vi bestemme den. Men hvor langt er den faldet efter de 4 sekunder? Hvor stor en strækning har den tilbagelagt? En tanke må være, hvis vi tegner grafen op, så må den i starten, der har den ikke særlig stor hastighed, når den falder. Så på en eller anden måde, så må grafen sådan stille og roligt begynde at vokse, og på et tidspunkt, så må den begynde at vokse mere og mere og mere og mere, mere, fordi hastigheden øges. Og det viser sig rent faktisk, at hvis vi bestemmer stamfunktionen til fx, så giver den os informationen om, hvis vi indsætter 4 for eksempel, at den så har tilbagelagt 78,56 meter. Det må vi i første omgang bare tage for givet, det viser vi senere. Så stamfunktionen kan altså bruges til, når vi indsætter den samme værdi. Altså efter 4 sekunder, der faldt den med godt 40 meter per sekund. Men hvis vi indsætter 4 i stamfunktionen, så får vi, at den er tilbagelagt 78,56 meter. Altså 4 i stamfunktionen. Hvorfor det? Jo, det skal lige bygges op på et begreb, at finder grænseværdien for nogle arealer. Og hvis vi gør det, at vi tager vores graf her, som vi så på første omgang, inddeler den i to dele, altså vi halverer linjestykket, og så vi tegner to bokse her, hvor det, de har til fælles, det er, at øverste højre hjørne ligger på grafen. Men så kan vi se, at det der areal, der ligger henne, det i hvert fald er noget større end det, der ligger under grafen. Jamen, hvad nu, hvis vi så halverede kasserne, og så halverede dem en gang til, så må vi jo få fire lige brede bjælke liggende i hver af de her to. Vi har samme fremgangsmåde, at vi konstruerer dem sådan, at det højre hjørne øverst ligger på grafen. Og så er det jo intuitivt klart for de fleste nu, at det areal, der ligger i de røde her, er mindre end det areal, som vi så herover. Og det nærmer sig til sydenladende, det areal, der ligger herindunder. Nu kan vi forestille os, at vi bliver ved med at dele dem her, det vil sige, at vi inddeler den i n dele. Og så lader vi stille og roligt n gå mod n, eller lade n blive tilpas stor. Eller sagt med andre ord, at den afstand hernede, den kunne vi kalde delta x, altså bredden på vores kasser, den lader vi gå imod 0. Den bliver aldrig 0, den går imod 0. Så vil der komme uendelig mange kasser, og sidst når de ligger uendeligt tæt, så har vi bare en masse pinde, der bare render lige op og ned, sådan billedligt talt. Og grænseværdien for dem må jo være arealet under dem her. Altså det blå markerede areal her. Som er uendelig mange små pinde, der rager op i luften. Altså, arealet det her S må jo kunne findes som, at hvis vi tager summen af fxi gange delta x, altså fxi som værende, det her det er vores x1, den går op til fx1, vi ganger med delta x, plus fx2, gange delta x plus fx3 gange delta x og så videre. Så det her det er et udtryk for arealet under den her. Og hvis vi inddeler den i n dele, jamen så vil arealet komme til at se sådan her ud. Og når n bliver tilpas stort, jamen så vil det areal nærme sig det her over. Det kunne være at skrive som, at hvis vi lader delta x gå mod 0, altså vi lader den her bredde gå mod 0, så vil n jo blive større, for vi skal stadigvæk have dækket det samme område. Og så må vi jo få, at s vil være lige med det udtryk, vi havde ovenover. Og det, vi skal se senere, det er, at den rent faktisk går mod integrale fra 0 til 4 af fx dx. Altså, at grænseværdien for sum af de her arealer, der ligger under kurven, gående fra 0 til 4, det areal herinde, bliver 78,56. Det er grænseværdien. Det er vores bestemte integral. Det er det tal, der kommer ud fra den her. Men det må vi nok heller lige se lidt nærmere på.